Godskål, og velkommen til. I dag så er vi ude i virkeligheden. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg vil vise min værelse og sådan noget. Først som man kan se, så har jeg min dækmand, der sådan står. Billede. Billede. Mærkeligt. Read controller. Min skodtelefon. Lego. Kasser med lort i. Jeg har rykket ansigtet af Kenneth. Og cola. Et ur. Ja. Min nattøj. Min fjernsyn. Slukker lige nu. Min computer. Trådløs. Headset. Det er et Stilservice 5 og sådan venstreg 3 game eller noget. Prøv det. Ja. Jeg ved godt, jeg lige kigge igen, men det er fordi, jeg skal ikke kunne se, hvor jeg er henne. Ja. Jeg tror faktisk, at det var alt. Se jer.